Velkommen til episode 1 af min dansk let's play, som der også er lidt til at hjælpe folk. Ja, yeah. Så skal vi fælde træ, fordi vi skal, ja, der er nogen, der står ikke det, så skal vi, fordi vi skal fælde træ, fordi vi skal lave hus, og hvis vi kan finde jungle, så er det blevet så fantastisk, og shit, så en får sådan drik. And det der, and så skal vi det der, ja, yeah. Og oh, vel, jeg kommer lidt, nej, det prøver jeg ikke, sorry, eller undskyld det. Og nu forstår jeg sikkert ikke, hvor vi tager det med, fordi så kan vi få suppe. Mr. Cow. Ja, han skal bruge. Fordi vi food. Så hvis vi får det hungry, så er det sweet. Døj! Døj, cow. Oh, thank you. Hvad er det, der er crafted gem? Og så går vi videre. Jeg tænker, hvor er det? Ja, så. Så hvis vi skal tage en båd, så er det ude af. Men jeg spiller på en X360, som hedder X, som man kender fra Xbox. Og så kan man se, hvad har altid en minimap på sig. Jeg tror faktisk, vi tager en båd og gør det for 5 minutter. Ja, man mister ikke noget. Man mister ikke så meget håndklar. Fordi så står man andre bare helt sådan på spillet. Så I kan se, at alle de ting, der er anderledes, det er fordi, det er en X360. Og en X360, ja. Yeah. Jeg kan ikke lide, hvorfor det er X-klasse. Vi gør det bare. Hvor er det? Det er mine. Nej, det er mine. Der var det. Sådan der. Og om man spiller på Xbox eller computer, så kan man ikke komme helt ud til verdens ende. Følg med, men der kommer man der. Åh, så fast. Crap. Skal jeg lave til. Ja, det er det. Ja. Nu går jeg tom. Jeg går i kamp. Gå i gang. Hør faktisk. Så er det bare. Åh, nej. Det var ligesom storm, og det er ikke noget sky. Det er ikke noget sky. Ja, er det musko? Ah, er det en mus? Yes! Se det der! Se! Hvorfor har vi gået her? Det er bare musko. Jeg er også bare lidt lille, at jeg får et musko. Ja, og så det der. Og vi har fået ud af det der. Så vi er begyndt at gøre nogle ting, fordi vi skal bo i noget grønt. Hey, er det der en jungle? Er det en jungle? Er det en... Yes, baby! Jeg fandt en jungle. Sådan, baby. Vi er heldige. Så lige ind her for noget mad. Jeg tror, jeg er kun lille. Jeg skal bruge... Ej, jeg er kun lille. Giv mig noget mad. Den fik givet mig klart. Kom med noget. Giv mig noget mad. Oh, den gør det dejligt. Frisk giv mig noget mad. Den kan heller ikke noget. Så der er lidt flæskesteg her. Giv mig flæskesteg. Og nogle gange så begynder den at loade. Fordi den prøver at gemme. Ja, jeg ved, hvor den stopper, fordi det er godt. Og vi skal også få jagt efter nogle heste. Det skulle vi meget gerne have. Okay, det er, man gør sådan her. Jeg tror ikke, jeg vil vise noget lige om lidt for at se. Vi går på land, sådan her. Ja. Lille mand. Den der. Se. Hvor er der nogle mushroomer? Var det ikke? Nej, den var ikke. Okay, den er lidt tæt på. Vi lige lidt tæt på. Det ligger lige. Min pimiento gør, hvor her.
Sim, pode ser, porque vai ser mais só tempo. Só chama. Se vai ser um bom. Bem, 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom? Ok, então. Jeg skal mine regler, og jeg skal rende mig og lade pick for Biomon og alt det. Det fik så vi andre episoder. Og jeg glæder mig til at komme til Never, for jeg vil gerne have sådan nogle glowstone. Fordi jeg ser sådan en video, de laver sådan en cycle med nogle glowstone, og jeg skal sådan en iron girl. Med sådan en køkken med en iron girl, det bliver fandme fedt. Jeg skal få et for, at bare fandme nice, eller man tager få. Mr. Sheep, er nogle sheep hen? Klarer der ikke så meget at være, for det gør det. Det er faktisk mødt med nogle sheep på vejen over. Det ved jeg, der var så cool. Her kan vi bo. Nu så skal vi sådan bo i grøn. Jo, det gør vi faktisk. Nej, det gør vi ikke. Det gør jeg bare ikke. Yep. Yes, vi klarer det. Og vi har ikke så meget mad, og derfor har jeg gjort det her. Og det bliver på nyt. Han går. Død. Det er også masser af det. Jeg glemte til at få en rustning. Jeg tror til næste episode. Hvad skal der være? Hvad skal der? Der går. Men det er sådan, der er den der er så fast. Og jeg sagde, what? Hvad sker der? Det er lige meget. Vi fik i hvert fald også. Lortetøj der. Lortetøj. Det er det, man kalder den, der er på lortetøj. Hvor der var anden ko hen, som der har lavet sig derovre. Det for? Nej. Det var en vej, hvor det var her, hvor før. Fuck, den er hurtig. Hvad skal den lige der? Så er det for hurtigt, Martin, bare 20 minutter. Hvor er den? Ja, det var. Lækkert. Mad. Se, vi bruger lige sådan noget ved derovre. Det er lava. Godt. Så kan vi få noget obsidian. Det er det bedste. Obsidian. Du kan ikke nære mig, gris. Du kan ikke nære mig. Det kan du ikke. Nå, du giver mig ikke noget mad. Jo. Jeg kan godt få så meget mad, egentlig. Jeg ved, jeg tror, den er kun ned, den så bliver... Den bliver ikke for lang, det ved jeg i hvert fald. Og til næste episode sørger for, at vi husker, hvor mange minutter vi gør. Det glemmer jeg lige at gøre til den episode. Fordi det fik jeg til næste episode. Og så skal vi lige finde nogle af træer. Jeg tror, det bliver... Den her episode tror jeg bliver lidt kjole, fordi vi skal i hvert fald træer og lave vores hus. Så vi går overnat. Og så til næste episode er vi fundet sengen, og så vil vi gøre nogle ting, så vi går overleve. Så har jeg lige fundet masser af mad. Så har jeg været ude her. Jeg har købt mad. Og så er jeg også sige, at jeg har fundet nogle kø. Så er jeg fundet nogle kø. Så skal jeg sige, så finder jeg nogle kø, og så bruger jeg minden. Så hvis jeg ikke gør det, så gør jeg det. Så gør det bare til en anden tidspunkt. Jeg tror, så kommer jeg til at tage nogle... Jeg ved ikke. Fint lige meget. Faktisk, jeg skal lige... Kommer lige om lidt, fordi jeg skal lige en ting. Skal lige en ting, så kommer jeg lige om lidt. Jeg står lige. Ja, jeg bliver lige her, og så kommer jeg lige om tænk. Lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen. Nå, jeg vil bare lige skudde det der. Ja, jeg skal bare lige gøre noget. Fordi det kan være, det var lidt kedeligt, for jeg var lige ved der. Fordi det... En ocelot. Prøv at se en ocelot. Og det er net pis. Og det er net diamond. Jeg kan ikke lide hinanden. Det er der lige noget monster. Det er... Jeg vil gå lige hurtigt og bygge. Hurtigt og bygge.
masser. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Og jeg tror faktisk, vi slutter episoden af lige om lidt faktisk, fordi den episode bliver ikke så lang, og så det kan være. Så laver vi videre, fordi det er den episode, og vi skal snart spise. Fordi det er, jeg lavede den episode lidt sen. Så faktisk slutter vi af nu. Hej hej!